Hej alle sammen, velkommen til den video i dag. I dag er jeg her, hej. Min Jens ven Jens der, han står der og kigger. Hej. Lad os skal finde fodbold. Værsgo. Fint, fuck det. Ja, lad os bare gå i gang. Ja. Vil du holde den, eller skal jeg? Ja, du holder den. Okay. Okay, ja. Det er lige, så jeg kan ramme 8 længere. Giv 8 likes, hvis Jens kan ramme, lave 10 simuleringer. Nej, giv 5 likes. Nej, 8. Men skriv kommentarer, men jeg rammer overlægger endnu. Mhm. Og hvis I godt kan lide det her video, så husk at trykke på den store fede røde knap. Det betyder rigtig meget for mig, inden jeg rammer 20 abonnenter, kan man sige. Det vil så stå med pris på at trykke på klokken også, så I ved, hvornår jeg lader den nye video. Og vi skal tjekke ind til beskrivelsen. Yes. Og bolden, den skal også... Ej, den må I tjekke ud. Ja. Og I må også smide like. Kan vi ramme 10 likes på den video, så laver jeg en ny en i morgen. Eller på andet tidspunkt, ikke? Jeg laver en ny video. Part 2 eller andet. Okay. Ja, han kæver, mand. Det er forkert, Jens. Det er... Nej! Det er lederen. Oh, ja! Okay, sorry. Sorry. Ja. Nej. Og hvis vi kan måske gerne vide, så plejer vi altid at være vores venner Marius og Nora og Anshander med, men de er sgu ikke med i dag. Så det kommer Jens til at smide og lave en video på dag. Og det er faktisk glad for. Så hvis jeg har snuffet meget, var for kølet, så... Sorry. Hvad? Ja. Jeg har 2 minutter. 2 minutter, så den er okay, fint. Så skal vi klubben. Men det kan være... Fuck. Det kan være, at hvis jeg gider smide 5 likes på en video, så sætter mig op stor pris på det, så kan jeg være en anden video i morgen, det er 2. Eller bare en anden video, ikke? Min ven Magnus. Eller en boldflip video i morgen, måske Magnus, hvis jeg gider give 5 likes på en video, så står jeg bare på. Jeg husker at subscribe på den store fede røde knap, og så er jeg også Jens. Så er klokken, så I ved, hvornår jeg laver videoer og sådan noget der. Så kommentar, hvis vi... Så kommentar, hvis vi skal lave næste video. Ja. Og ellers, videre til videoen. Så i dag, så er vi spillet fodbold. Det er 1. oktober i dag, kan man sige. Ja, det er 1. oktober. Ja, det kan være, vi laver en video på Halloween også. Nej. Ja, tirsdag dag. God fed dag. Jeg kan være, Jensen laver en video på et tidspunkt, fordi lige nu kan han ikke. Han er lidt galt, så... Ja. Måske... han kommer hjem, måske. Ja, hun også, ikke? Okay, er I klar? Nu prøver at filme mig. Jeg har en god idé. Skal vi ikke prøve, hvor du filmer, mens du holder... Mens du... moment, så skal jeg prøve at skyde mod. Okay. Okay, så skal jeg... Jensen har taget til min kamera. Ja, han flip. Han. Og du må godt filme, mens jeg sparker. Ja, okay. Hvorfor er det også filmet? Bare skyde. Ja, vel. Bare ikke ramme de kamera. Nej. Det har jeg prøvet en gang. Du er meget til bundrøv. Vi kan godt lave tunnel der. Ja. Ej, ja, ja. Ej, for katten dog. Og hvis I kan se, der er noget tape der, så prøver jeg at have idrætsdag. Og desuden vandt jeg. Ja, Jens' glas vand. Min glas vand. Jeg prøver. Min rekord er... Åh, har du ramt stjolpe? Jeg ramte hele tiden. Det er bad boy der. Klar. Jeg prøver at lade overlægger. For helvede, mig. Får du til at få det overlægger? Ej, ej, hvor dårligt lavede mig. Jeg skal lige ud med det der, jeg skal lige ud med skilsen. Ja, jeg fortsætter bare at skrive det. Ja, bare skyde bare. Skal jeg skynde dig? Jeg skal mod dig, skyde dig, okay. Skyde dig. Ja, vi øver bare mål. Ja, vi skal bare mål, bare uden mål. Vi skal lige prøve at øve, og jeg overlægger. Overlægger? Skal jeg få det. Åh! Hvor er jeg god! Presset manden, det kan man ikke. Hvor er jeg god til at overlægger? Puma kan lave overlægger. Nå, der er hun, jeg ser dig lave på. Du skal ikke skyde med mig. Okay, prøv at lave overlægger nu. Jeg har lavet overlæggeren. Jeg filmer over, hvor overlæggeren ligger. Ikke dernede. Ja, ja.
Det er svært, ikke? Nej, det gælder ikke, det gælder ikke. Du skal skyde, det jeg gjorde. Ej, det er for høj. Ja, kom bare. Oj, det var meget tæt på. Jeg tror, vi skal ud. Jeg tror, vi stopper nu. Vi er travlt. Vi er travlt. Vi skal ud nu. Vi skal nu. Jeg tror bare, at vi pauser videoen i dag. Ja, vi ses måske. Husk at like, subscribe. Tryk på knappen, ikke? Eller så når man lægger noget video. Tryk på den. Og husk at abonnere mig. Ja, husk at abonnere Jens også. Jeg er 7 abonnetter. Så rigtig meget. Og jeg ses i næste video. Hej hej. Hej hej.